spille noget med noget gang i. Og de synes ikke, der var gang i det, jeg foreslog. Vi prøvede så også, de kom også med en foreslåelsesdag. Det ville ikke rigtigt, de kunne ikke rigtig blive enige. Og de ting, de havde, var, hvad skal jeg sige, altså fra musiklærers synspunkt, så var det mere attitude, end det var musik. Men så tænkte jeg, nu skal de få noget med gang i, eller jeg tænkte, så springer vi bare ud på det hele nyt band. Og det her, det er sådan lidt af et, hvad skal vi sige, sats med hensyn til lyd og sådan. Fordi de skal spille, jeg tror nok noget af det musik, jeg kender der mest gang i. Jeg tænker på Let Me Entertain You, Robbie Williams. Det er noget, der ligner, altså der er næsten trumsolo hele tiden. Og når man skal have det til at balancere, så er det lidt, hvor heldig man lige er. Så det kan være, at vi laver noget, der bare sidder lige i skalen, og det kan godt være, at vi laver noget, hvor vi kan høre halvdelen af instrumenterne og sådan noget. Det er næsten umuligt at lave det, men vi har haft det sjovt, mens vi spiller. Okay. Ja. Heaven's got an heaven, let's have to let for you to feel.
Det var simpelthen